Ikke? Nå, men, så, du, men du, optager, du optager også det her, ikke? Det er okay. Ja. Og nu kommer vi til det, alt skal kunne tåle dagens lys inden for Martinus-sagen. Og hver sten skal kunne vende sig samme side. Og konstruktiv kritik er absolut tilladt. Fordi ellers kommer der ingen forvandring i verden, siger Martinus. Så går alt i stå. Så er vi opfundet i juli nu, og vi vidste ikke, at jorden var rundt. Så var den stadigvæk flad. Det troede Martinus' mor jo også. Eller plejemor. Men han er flad, kan du se, Martinus. Lad nu være med at snakke der. Så altså, det er kort og langt. Det, der skete i går, og det her skal vi nok overveje, om jeg kan være i en sådan tilstillestand. Så jeg bad om at komme her og tale med en. Og så, jeg har jo gået på det, og det er jo nogle af dem, der bestemmer. Ja, dem her, der bestemmer inden for de pragmatiske. De pragmatiske bestemmere. Det vil sige, nogle af rådsmedlemmerne, de der fem, der er seks rådsmedlemmer, der er. Der skal være syv, og det er ifølge erhverv. Man må slet ikke eksistere med seks. Man skal være syv. To prøvemennesker, og fem af de andre. Men der er kun seks. Det er egentlig, hvis jeg havde fonden, der tredje simpelthen sådan, så ville jeg ud i morgen. Men instituttet, der er nogen, der holder hånden over. Der sker ikke noget, man laver med fejl. Men det der så sker, det lykkelige, at vi fik det der dejlige kage. Ude på Molle, vi sad ude til Rejder, rundt af hunden. Uden det fri. Og så tænker jeg, nu har jeg lyst til, at der kommer en og taler. Jeg kan lige komme tilfældigvis til at tale med en eller anden. Og det havde jeg Ingemar også et par dage tidligere også gjort. Det præcis det samme skud. Og jeg tænkte, det løses kun for Ingemar. Han har også løbet. Og Jean har en med en lasso. Så det kan vi lige snakke med en af dem der bestemmeren. Det løses for Ingemar. Så tænkte jeg, det kan løbe sikkert også for mig, hvis jeg bliver lidt kraftigere. Så skete der det. I går så ser jeg lige Cosmos-redaktøren Jens Christian Hermansen, som vi har haft rigtig gode møder med Helvede og mig og Michael for i posten for 2 år siden med Lone om genmøder, som aldrig kom. Vi havde nogle rigtig gode møder, også med Ville Køller, og de to var så... Jeg kan ikke huske, han var en lille andre formand, men han kaldte det. Hvorfor? Kenneth Ibsen. De tre var der til møder, og Helvede spurgte, hvem var hvem, og hvem var Ville. Og vi kiggede Ville lidt på, men han vidste ikke, hvordan man kunne finde på at stille sådan et spørgsmål. Han er jo siddet 23 år. Men det ved de nye jo ikke. Hvordan skulle de vide det? Så vi er jo helt åbne. Det er ligesom et barn, der kommer og spørger. Det er det med kejserens nye klæder. Hvem er du? Så det er jo det, der lykkedes mig. Jeg ser lige den herre der, som jeg har meget sympati for. Så fik jeg, han kom ind og skulle aflevere sine kaffekopper. Og jeg skulle også aflevere mine, så tænkte, det passer fint. Jeg gør lige op og aflevere kaffekopperne sammen med ham. Og så da han kommer der, hen mod mig, så tager jeg armen om min skulder og siger, hvordan går det, Jan? Og så tænkte jeg på den her. Sandheden skal jeg bare sige, det går godt, sagde jeg. Jeg sagde, det gik godt herude ved livet, det går rigtig godt. Jeg startede, det er den der med bøffen, ikke? Sandwichen, en god historie, generelt går det rigtig godt, og så kommer bøffen, og så siger jeg også noget godt, ikke? Så det, den har jeg lært for mange år siden. Der var healingsmassør. Man fortæller aldrig noget skidt til folk med det samme. Man siger altid noget godt, og han sagde noget godt til mig. Hvordan går det igen? Det er så, i livets skole går alt, som det er. Det vælter ind med elever, og det er rigtig godt, at vi har de bedste, vi har de fantastiske undervisere, der fortæller i håndsvidenskab, og vi har så mange kurser, og vi har Agnø startet op nu, det vælter ind, vi kan ikke overkomme det. Der er 24 elever nu, der er 2 nummer til i dag, 24 elever til oktober. Så der er det er så fantastisk. Det fortalte jeg, jeg glædestrålende om, at det skal gå rigtig godt. Og jeg sagde, at vi har været rigtig glade for at være heroppe. Vi har været i 20, 21, 22, 23 og 24. Det er 5 år. Vi har været 5 år, har vi været heroppe. Og det gjorde vi på udelukken på grund af corona. Vi blev husvilde der, fordi vi ikke kunne betale til de der hoteller, som lukkede hele tiden. Så røg vi over. Men nu har vi ikke huset mere. Nu er vi landet i et telt. Nu er vi i et telt. Og vi har det hyggeligt, ved at vi er i et telt. Og det er vi jo, fordi at der var ikke plads til... Der var ikke plads til... Peter også, jeg har spurgt jo jer, om I havde plads, eller Klinsegård havde godt, og Klinsegård havde plads. Indtil de hørte det også, så havde vi ikke plads mere. Og de havde sikkert talt dem sammen, jeg ved ikke. Vi havde lige pludselig ikke plads mere. Sekretæren sagde, at der er helt åben den uge, men 2 dage efter var der helt åben. Der var slet ikke plads til os mere. Og der løb... Så okay, pyt med det, så spurgte jeg, at Klintegården, det havde ikke plads. Men det var, havde andre årsager. Familien har købt det, de bruger det. Det er sommerferie. Det er stenhuggeren. Nu i dag. Og så siger jeg, at jeg skal holde foredrag om morgenen. Og så tog jeg sedlen op og viste dem og læste den op. Og så sagde jeg til vedkommende der, at og vi har det godt sammen, når vi taler sammen. Så siger jeg til vedkommende, så tog jeg den her, jeg havde lige øvet mig lidt på min foredrag. Og der stod de her ting, som vi, det der med elske og velsigne og bede.
Der vi viste ham, så læste jeg den op, den der sidder der. Det skal jeg holde foredrag om i morgen, og det handler jo om de her to grupper, der desværre er inde på sagen. Idealisterne og pragmatikerne. Og det skulle helst ikke være ja, dem også, men det er det desværre. De er kommet i den situation. Så jeg vil tale om det, og jeg føler jo lidt, sagde jeg, at vi på tålt ophold heroppe. Vi føler lidt mange af os en kolde skulder, men vi er bedre og bedre, for vi er næsten blevet halvdelen nu. Der er ikke så mange den her uge, vi er rigtig mange. Så det, vi er næsten 50-50, og det er jo rigtig godt. Men nu har vi tænkt, faktisk, vi tænker på, det skal selvfølgelig være både og, det går med, at vi også bliver ved med at være her, men vi rykker tilpælene op, så jeg bruger ordet tilpælene, og så går vi videre ned til 144 km syd for her, der er Avnø, og der har vi, der kører vi, der planlægger vi at lave efterårskursus, det kommer det ikke, det er fastlagt. Og det går så at lave vinterkurser og forårskurser og sommerkurser med to, med dansk og engelsk, og det er alle sammen internationale. Det er vores plan, fordi der føler vi bedre, vi kan ånde. Det er bedre for os, det er bedre for os alle sammen, og så får vi også lov til at prøve at køre jeres måde at gøre det på helt alene. Og det, så det talte vi lidt om, og så talte jeg om det, at alt det, vi har været igennem, og det fordelen på idealister, så kom jo et par gange den der med, at vi skal være venner. Jamen, sandheden står venskab. Så jeg svarede hver gang på den der, sandheden står venskab. Og kiggede vedkommende herlige mand ind i øjnene, i det venstre sjælens øje, og sagde, sandheden står over venskabet. Og så sagde jeg, at den situation, vi er kommet i, det er jo, at vi har jo sat fire pensionister, hvor den ene døde undervejs, og bedt om at stille op ind i retten samtidig. Han var jo gravet ned. Så gjorde I det, at I bad fire pensionister om at betale 2 millioner kroner. Og jeg er, med den indtægt, jeg har i øjeblikket, så vil jeg blive 125 år, før jeg er færdig med at betale dem. Og de andre har jo heller ikke penge til at betale det her. Det bliver jo gældsat op over skorstenen, eller så bruger det der dom. Og det er jo på grund af, at vi vil have originale bøger. Og så samtidig er der, du skal vide, at i rummet sidder der mest 50 mennesker her. Det er jo ikke bare en holdning, jeg har. Det er jo en holdning, mange deler, halvdelen af det her rum har den samme holdning til mig, mere eller mindre, plus minus 10%. De vil have originale bøger, de vil have originale, altså fuldstændig originale værker, uden at komme og blive rettet, og de vil have originale love, og de er vedhæftet de der 8-9-10 lovændringer, jeg har lavet, de er en eller anden jurist, der har glemt, at originalloven fra 25. maj 82 er vedhæftet, så I kan bare droppe resten. Så vi originale lov, originale vedtægter, og det hele, og så skal vi have en god stemning sammen, så vi alle sammen kan tale om de her ting. Vi skal kunne tage samtalen og dialogen om de her ting, uden at vi bare får at vide, at vi skal være venner og tige stille. Så altså den første sætning, det er, at vi skal være venner, det betyder, at vi skal være venner, og så skal I ikke snart spørge mere. Og, men når man siger, at vi skal være venner med sandheden står over venskabet, så begynder man at tale om alt det nye. Men sandheden står over venskabet, så handler det om det nye. Hvordan får vi det nye integreret? Ellers er vi jo ikke en ny verdenskultur, ellers er vi jo stadigvæk en gammel verdenskultur. Så vi kunne vide godt med os ind i Abbe Møller eller noget andet, selskab, som kører udmærket på den gamle metode. Men nu prøver vi at få den nye metode ind. Og det kræver rigtig meget af os alle sammen, og det er beskrevet. Så det her, det er noget, jeg har fortalt. Jeg kan ikke huske, at jeg brainstormede lige med dig. Jeg kan ikke huske, at jeg var mere end noget at sige. Jeg nåede at sige en frygtelig masse på kort tid, selv mens vi holdt kaffekopperne i hånden alle sammen. Vi stod lidt med kaffekopperne, stod vi lige over for hinanden, og vi skulle begge to aflevere. Så er jeg også med Jes, gerne med at snakke. Nå jo, jeg kom med berufsverbot. Det var ordet, jeg brugte tre gange. Berufsverbot. Oh, fordi Deutsch er vores Jes von Bank der på Hamburg, har jo været inde og snakket med jer 5 gange. Om han har banket på døren. Og det er uden min viden. Han gik jo bare ind, og I troede, det var min kassemand, der kom. Men det var det ikke. Det var Jes von Bach fra Hamburg og fra Vedel, det er rimaskvarteret dernede. Det er kapitalistiske rimaskvarteret nede i Hamburg. Så han kom jo og bankede på. Og så fik han et brev, sagde jeg. Han fik et brev, han ville ikke komme derinde med at tale med de unge mennesker om alle det her folk i retssag. Men han kunne godt komme ind og studere symboler og sådan nogle ting inde på instituttet. Men han har den onde hymne også i forgårs, sker der det, at han bliver mødt af Søren Olsen, der kommer løvende hen og går i hovedet bunden på stranden. Og så bliver han inviteret på en kaffe af Jes von Bach. Og så sker der samtidig det, at han siger nej tak. Måske sagde han, det må jeg ikke. Det ved vi ikke. Vi ved ikke lige, hvordan han havde en eller anden undskyldning. Han havde en undskyldning for ikke at drage op. Hvem sagde nej tak? Ja. Jeg tabte lige tråden. Ja, men Søren Olsen, en af en 30-årig, der har været her i mindst 30-40 år og undervist, han ville
Han vil undslå sig og tale med dig, Jes. Ja. Så, det, så siger han, at han har måske også fået et berufsfagbrud her i Martinus Henrik Kling. Ej, det mener de ikke. Han vil ved med at sige, I er meget velkomne her. Jeg har hørt det 5-4 gange. Ja. I er meget velkomne, og det er jeg glad for at høre. I er meget velkomne. Men vi er sikkert velkomne, så længe vi kun taler om de første 4 år. Vi skal være venner, ikke? Fordi det handler jo, det er jo i virkeligheden, vi får falskheden i sagen, hvis ikke vi kan tale om det naturlige, det svære, det tunge, det store, ikke sandt? Altså, vi har sat gældsat folk, det er den ene ting. Men det værste, det er jo ikke det. Det værste er, at bøgerne bliver ændret. Det ikke har i originalverden. Og samtidig, at vi ikke har originale love, som vi også har arbejdet, og mange andre ting. Det hele er, og nu udkommer de der kæmpe værker om det her, den der hvidbog, 600-650 sider. Han sagde, at du behøver ikke at spørge mig om, du behøver ikke komme til at se det. Alle filmene bliver lagt ud om en uge eller to, så ligger det hele ud med alle tingene, hvidbogen og dit og datten og dutten. Alt bliver belyst, enhver sten bliver vendt, uanset om jeg skal bare ikke måtte være med, snakke om der eller nogen der. Så bliver der, og der er jo VU-forbud. Ej, vi havde ikke fået VU-forbud. De havde, så alle var velkomne. Det er glad for at høre sig, jeg er glad. Og så kom der en sød ældre dame i rødklædt og sagde, nu skal du hen og have din kaffe, eller hvad eller andet. Så sagde han, nu vil jeg heller ikke tage min tid med, og så slutte samtalen. I fred. Men jeg sagde, bolden, før jeg sagde det, så sagde jeg, bolden ligger hos jer, men I må komme til os. Vi har prøvet i 5 år at komme til jer, men hver gang vi sætter os til bordet, så løber I væk. Med tallerkenen, så skal I noget andet spise ved et andet bord eller et andet. Men nu må I jo komme til os. Og vi rykker tilfældene dermed. Men det jo ikke, betyder jo ikke, at vi ikke kommer herop med jer. Men det kan jo bare være, at vi lægger hovedaktiviteten sydpå til vores afløb højskole. Havne i Oasis. Og det er dermed sluttet min samtale med... Men det er også derfor, fordi de ikke rigtig vil anerkende, at sagen er hel. Nå, nej, den er heller ikke hel. Det glemte jeg sgu ikke. Undskyld. Den har fuldstændig glemt, jo. Ja, hvor de lavede Klamme Martinus så smuttet, ja. Så ville de lave det om til en forretning. Pludselig vælte millionerne ind. Ja. Og så ville de lave det om til en forretning. Ja. Og så glemte de, at sagen er hel, og derfor skal man følge sandheden, og sandhed har også en grad af hellighed. Præcis, har den det. Det er det. Ja, nu kommer jeg sammen med noget, jeg vil fortælle jer. Jeg nåede også at fortælle ham, at I har jo 15 ansat. Jeg sagde til ham, mine revisorer kigger på jeres regnskaber, og har overvåget dem siden 2009. Og vi ser, I har nu 1,5 million i underskud 3 år i træk. 1,5 million minus, 1,5 million minus, 1,5 million minus. Hver år. Og det er jo faktisk, det er jo for uroligende i sådan en sag, hvor alt er frivillig arbejdskraft. Men vi har jo også bemærket, at I har 15 ansatte. Det korrigerede han og sagde, nej, vi har kun, altså jeg sagde ansatte og projektansatte. Totalt set har vi 15. Det har jeg undersøgt det her. Og så siger jeg, nej, vi har kun 7,5 fuldtidsansatte. Og det kan selvfølgelig godt være, at hvis jeg regner det hele sammen, så er det 7,5 fuldtidsansatte. Men så sagde jeg, Erik Weirov, hvis 2007 arbejdede på instituttet, eller tit besøgte instituttet, var der kun 3 ansatte. Nu er det lige pludselig 7,5. Så hvorfor skal de have så mange? Og så siger han, og så er vi på Avnø, der har de priser, der er 35-40% billigere end her. Og her har alle husene her, er det ved at fortage. Den gamle dame, der købte hele arealet af Gagen Martinus, hele Pivetøjet. Den gamle lille dame købte hele Pivetøjet deroppe, hele landområdet. Og alle husene fik det gratis. Det var gratis. Hele Pivetøjet, de har fået det helt gratis. Men jeg går ned på et privat kapitalistisk højskole, der ikke er statsstyret, men der er privat konfronteret, og vi kan gøre op til 40% billigere sammenlignelige priser. Jeg sammenligner alle priser med kost og logi, og det hele er sammenlignet. Så vi er langt under priserne. Vi kan få alle fattigrøverne med op. Vi kan få alle dem, der ikke kan betale. Alle dem, der skal sove i bilerne og alle mulige andre ting. De har også råd til at være dernede. Alle har råd til at være dernede. Ikke sandt? Og vi har jo i livets skole nogle gange blivet tilskyttet med det her. Men det er det, hvis de skal... Hvad så sagde jeg? Men jeg vil sige... Sandheden. Ja, men det er sandheden. Og så sagde jeg, så svarede han, men vi har så store ejendomsskatter herovre. Okay, det ved jeg jo ikke noget om. Det kan det godt være. Men nej, men det kan jo ikke kun være ejendomsskatter nu. De har også ejendomsskatter nede i Havnø. Det er jo, der er jo 19 hektar, og bygninger, der er jo større end 2 Sheraton-hoteller. Det er jo kæmpestort. Så hvordan... Så de kommer... Men mange ting, der kommer... Oplevede jeg bare, at han prøvede at forstå mig, jeg prøvede at forstå ham. Men vi står jo, og jeg synes bare, at vi skal prøve at få lige sine forsager, få tingene til at bruge sammen og vokse sammen. Men det kan ikke være på
på bekostning af sandheden. Nej. Og det er det med, at nu kan jeg selvfølgelig skrive originale værker og originale. Altså hele værket er hele originale værker og originale love. Og en fuldstændig indførelse af det nye. Det nye paradigme skal jo ind. Det nye paradigme. Og det, der sker på Agnø, Christiane, som har Agnø, som er lederen, hende der er bukserne på. Hun vil ikke kaldes leder, men det er sgu hende, der bestemmer. Hun siger, at vi indfører det nye paradigme på fuld skrue, globalt. Og det er jo globalt, det er underlandet, det er japanere, de fleste af dem. Det er ikke kultiverede mennesker. Du glemte, du siger en ting. Ja. Og det er, at de vil ikke, at det nye skulle få vide om retssagen. Nå ja, det er vigtigt. Jes von Bach siger lige det. De nye måtte ikke vide noget om de unge. Det fik de jo påbud om. Ja, Willi sagde direkte til mig. Fortæl lige med telefonsamtalen, da du sad og kedede. Ja, jeg sad og kedede mig på Bornholm her vinter og sidde alene og ved brændeovnen. Og så tænkte jeg, havde jeg fået en liste med telefonnummer, og så stod der to til Willi. Og et af dem har ramt ham ude i en vandløs eller noget. Ja. Og vi fik en snudder, så ringede jeg igen sådan en 14-dags tid igen, og jeg sagde, at vi kan godt snakke sammen, vi er på samme tid og sådan noget. Og det kunne være hyggeligt, og vi kunne snudre sammen om sagen, for vi er slet ikke begge to interesseret. Men så var det så på et tidspunkt, så sagde han til mig, jamen, de nye, de må ikke vide noget om retssagen. Fordi at hvis pengene skal tilbage fra retssagen, hvis de skal have sandheden frem nu, det vil de så gerne sikkert nu, ja. Så til at prøve at tage det ind, fordi det er jo så populært at følge sandheden. Ja. Men at der er sket nogle usandheder, det vil de så ikke erkende. Og hvis de skal erkende det, så skal de tage pengene tilbage. Ja. På den måde, hvis de skal erkende, så er der kommet på nogle fejltagelser, og der er selvfølgelig også fået flere fejltagelser. Ja. At de har ikke respekteret sagen som en hellig sag. Nej. Jeg synes også, at lige du skal fortælle, det er rigtig vigtigt, at det, der skiller idealisterne fra pragmatikerne. Ja. Idealisterne ser det, ifølge Ingeborgs analyse på den dag, som det er helligt. Det er jo ikke helligt. Men det er jo helligt, fordi Bibelen er en hellig skrift, og det er slutningen af Bibelen. Hvordan kunne det så lige pludselig den tredje del være uheldig? Hvad er det, altså, det pragmatisme? Især når man siger, så siger du 100 gange, at den er hellig. Pragmatisme, det er ligesom, man vil gerne køre ind i samfundet. Ja. Man vil gerne køre frem samfundets regler og samfundets vilkår. Ikke? Ja, nemlig. Det vil sige, at hvis man har en hel del penge, jamen så gør man på samfundets vilkår, så investerer man selvfølgelig. Ja. Man lader dem ikke bare stå og sådan. Nej. Men meningen var jo så, at det skulle gives til folk, der ville udbrede Martins hånd omkring. Ikke? Ja. At det var det, der var meningen med penge. Det var ikke meningen, at de skulle investere. Det er netop det der med pragmatikere. De glemte, at det var en hellig sag. De var forvandlet. De havde slet ikke den ydmyghed. Jeg vil lige for, at Katharina Gud siger noget, spørger noget, siger noget. Så vil jeg lige sige, følge op på det, du siger, Jes. Det vil jeg følge op på, det var... Spørg bare, Katharina. Nu når vi taler om grupperne også, altså jeg møder også nogen, der siger, at jeg vil være neutral. Ja. Og Jes, han sagde også i går, eller til sit foredrag, at han var kommet sent ind i det, fordi... Ja. Tak. Og det gjorde jeg også selv, jeg kom ned til Odense, og så skulle jeg... Det der med retssager, sådan noget, det skulle jeg ikke vide noget om. Men man kan ikke, altså det er jo også det, vi skal lære. Vi kan jo ikke være neutral. Vi skal lære at tage en beslutning. Vi kan jo en vægt, altså hvor tit er den helt fuldstændig lodret i en vægt og ens. Det kan den ikke være ret længe ad gangen. Så det er også meget det der, jeg møder også nogen, altså begge lejre kan man sige, der siger, men det er ikke noget for mig, jeg vil være neutral. Jeg vil ikke tage beslutning. Og der påstår jeg, det kan du ikke. Du kan ikke være neutral. Ja. Jeg kom jo ligesom ind her i sagen for 3 år siden, selvom jeg havde kendt til Martinus, som måske 30 år, ikke? Jo. Og der var adskillige, i hvert fald et, og jeg tror adskillige foredrag, det var på Bornholm om det her. Og jeg havde det også sådan lidt, altså at begynde at åbne op for alting omkring Martinus, der valgte jeg de foredrag fra, for det kunne jeg ikke rumme. Nej. Det er ligesom om,
Jamen det skal komme, det skal vokse. Det skal vokse, så fordi det er jeg havde det også sådan lidt, ja. Hvorfor havner jeg altid i rebelgrupperne? Hvorfor Måns tro, ikke? Og, så, og nu ligesom, jamen så tager jeg det ind. Stille og roligt fra hver gang. Det skal lige kunne fordøje det jo. Det skal kunne fordøje. Ja, det var også voldsomt at komme ind i den det der. Det var meget voldsomt, det jo. Synes jeg. Og, men nu er det fint, og nu forstår jeg det. Nu forstår man det, og hvad er jeg forstår, hvorfor det her, jeg har havnet, og det har jeg det rigtig godt med. Ikke? Jo, jeg vil lige for det rullende kamera vise sandheden og usandheden. Det er jo titlens eksempel, ja. Den vi har været igennem flere gange. Den originale titel, den hedder jo ifølge Martinus, og det er endda vedtaget på torsdagsmøde, det tredje testamente med i. Han siger utrykkeligt, det skal være i. Og den anden nede under bog her, den italieniserede kristendom, som Ulf Terkelsen og en hel masse rette folk har lavet, den hedder så tredje med j, og det hedder det alle sammen fra 2001 op til i dag. Og det er så let, når der skal ryddes op i sin tid, alle dem med j ud i container med dem. Og så er vi videre med de originale bøger. Det er så enkelt at rydde op. De har gjort det så let for os alle sammen. Så det vil sige, sandheden det er det tredje testament, det ønskede Martinus utryggeligt, at han afviste direkte. I Schleicher foreslog j. Og så siger han, det er pænest med i, for det er lige i bunden. Det er jo smukt. Det er jo simpelthen smukt. Så det er sandhed og usandhed. Det er de her to linjer på værket. Og det har vi sagt, jamen det er jo op med nogle moderne retskrivning, og det er nærmest lige meget, men det er det ikke. Så at det sande er det øverste, det tredje testamente. Og det usande, det er det tredje med j. Og hvis man går ind i et bogstav, og så, hvis man lægger mærke til Martinus, så er der tre ord, han til sin dødsdag skriver med i, som ikke en eneste dansker kunne drømme om at gøre. Tredje. Jeg har læst hans bøger så meget, så jeg har gjort det også selv. Tredje og vilje og linje. Alle sammen i linje, men uden L-I-N-I-E, og vilje V-I-L-L-I-E, og tredje, og han bliver Gud ved, han bliver Gud hjælper ved det, indtil den aften han dør, og skriver det på den måde. Så det vil sige, det er hans varemærke. Så når vi ser reinkarnationsprincippets bog, den lille grønne på instituttet, der står der vilje med J, og derfor vil Kurt ikke trykke den for åndsvidenskabsforlaget, fordi vi ved ikke, om Martinus har været inde rigtig over den. Jeg har læst den der med glæde, men jeg vil også sige, jeg tør ikke lægge ud på bloggen på, at der ikke er kommet noget ind. Og som Voldby han sagde, jeg har jo mødt Åge Voldby, det skal jeg også lige sige, jeg har mødt Åge Voldby i 20 år. Åge Voldby var en meget vidende mand, han lever stadigvæk. Han er noget alder, han er oppe i alderen og lidt svækket alderdom. Men jeg besøgte ham, også med Hellebæl og med mig selv og alene og alt muligt, mange gange, næsten årligt eller hver anden år. Besøgte ham fra 2003. Til 2023. Og det sidste, han sagde til mig, er du ikke tilfreds, Jan? Nu har de jo fået, nu har de udgivet hovedværket. Nej, sagde jeg, er ikke tilfreds. Fordi de har jo udgivet alle de andre. Og så sagde jeg, de har jo rettet alle mulige steder, så siger han, Jan, nu skal jeg være ærlig. Det er meget, meget værre retteriet, end du forestiller mig. Fordi i småbøgerne, de 28 småbøger, der havde man, der er det ikke bare en linje og en sætning og et ord og et komma, der har man hele kapitler, der er totalt skrevet om. Af Tage Edling og Else Edling. Det er tidligere senere rådsmedlem. Han skrev, sad derhjemme og lavede hele kapitlet om, og det var i 1975. Det var ikke efter Martinus døde. Retteriet foregik allerede i kælderen, mens Martinus sad på førstes og deroppe. Så man sad der rettet, så blev Martinus, han fik bogen, og så siger han, den bog, det er jo ikke skrevet af mig, sagde han. Det er jo ikke skrevet af mig. Det kan jeg jo udgives. Det var trykforladet, han fik i hånden. Så og jeg har jo set, vi så det med menneskernes skæbne i Stenspil, det var jo lavet op over det hele, og det skilte vandene blandt vennerne. For nogen mener, man kunne godt, jo pragmatikere, vi jo bare ændre på, det er jo ikke så vigtigt, hvad der står. Vi kan godt forstå det alligevel. Men den her, når man er, vi er ikke fundamentalister, men vi er konsekvente idealister. Og vil du, hvis Nationalbanken begynder at lave 1000 kroner, ikke med Lydbadsbroen på, eller de tog en gravhøj på i stedet for, vil du stole på pengesedlen? Vi går ud fra, at Nationalbanken de trykker præcis de sædler, vi kan stole på. Men hvis de nu begynder at lave lidt op på natur, altså hvad de kunne finde på at skrive? Øresundsbroen. Ja, Øresund, de byttede lidt op på motiverne, så vil jeg nok ikke bruge den som betalingsmiddel. Og det er jo det samme, der vi stoler jo på nogle institutioner som Nationalbanken. Vi trykker nogle sædler, vi er sikre på, at det er rigtigt, ikke? Og så hvis den kommer ind i den der kontrolmaskine, så vil virke. Hvis den her vil komme ind i kontrolmaskinen, så vil den blive skudt ud. Den vil hjælpe mig, og det vil kunne hjælpe mig. Også den her bog, mærkeligt nok, den her bog, den er rigtig nok udvendig, men den vil også blive skudt ud. For det fortalte Martinus mig en drøm, at denne bog er ikke sand.
Og det er den, der er udvidet lige efter, han dør. Det udvendige er den sand. Der er romertal, det er jo også lavet om til andre tal. Men inde i bliver at vide, billedet, der bliver vist med billeder, altså, man havde jo ændret det ord med mineralier. Det har man ændret i fjerde linje, startede man med at lave den første ændring i 1981. Martinus er lige gået bort, hans liv er lige blevet koldt, og så begynder man at rette med det samme. Så den første bog, han står med den i drømmen og fortæller mig, denne bog er ikke i orden. Og jeg var måtte, jeg troede næsten ikke min egen, jeg får de der klartrømme, og jeg troede simpelthen, at det er sandt. Og så viser han mig lige pludselig, side lidt, jeg skulle bare, jeg havde jo lært at holde båndtydning, så jeg tændte lampen og skrev ned det der nummer, og så tjekker det bag sig, det passer alle numrene. Han nummer 273, jeg ved ikke hvad. Alle mulige numre, dem, som jeg havde skrevet ned, det passede præcis, at der havde man ændret mineralier 5, 6, 7, 8 steder igennem alle bøgerne. Man havde jo ikke tekstbehandling i 1981, så man kunne ikke tekstbehandle det væk. Så man havde sagt, der er opladet vinden, det skal lige være for moderne mennesker. Sagen og grunden til, at man moderniserede, jeg havde jo de der, den der, ligesom, jeg indførte den der røde linje mellem instituttet og fonden i 1909. Og jeg sagde til dem, jeg var så bange for os, at vi må jo nedbryde spændingen. Og så sagde Solvej Langkilde, vi gør jo bare det, vi laver en telefonlinje, du ringer til ham, hvis der er noget i. Vi er så nervøs for, at vi gør det helt forkert og alt så muligt. Men vi er meget nervøse for, at I gør det forkert. Men ring til mig, hvis der er noget. Jeg kan huske, at jeg kørte ned i Tyskland sammen med Dennis. Jeg kørte, han havde samtale med Solvej på 2,5 timer. Der var sådan noget lignende dengang. Vi ringede til hinanden rigtig meget for ligesom at aligne med hinanden og komme i bølgelængde. Hvad gør vi nu det rigtige? Og der kan jeg huske, at man talte der på et tidspunkt, der kom, fortalte hun mig, hvad jeg ville lave. Man overvejede nu råd at lave bøger, som var på den ene side var Martinus skrift, på den ene side, og på den anden side, der er man uddannet. Det er jo ikke nødvendigt. Alle kan forstå det med det samme. Man havde jo kæmpe planer på at bruge masser af penge på noget, der er helt unødvendigt. Og helt forbudt ifølge Martinus. Vi skal jo regne med alt det, man har gjort. Det er jo 40 års ørkenvandring, sagen har været igennem, som nu skal afsluttes, så vi skal ind i det hellige land med en lille bog, og med det rigtige. Du spørger, Michael. Ja, hvad var mineralier blevet ændret til? Jamen, det blev ændret til mineraler. Ja. Mineralier, det er et gammelt dansk ord, men han ændrede det ikke alle vegne. Hvad betyder det? Jamen, mineral, det betyder bare en sten. Mineralier? Ja. Jamen, det er det samme som mineraler, umiddelbart. Du har antallet om alle levende væsener undergår, oplever livets oplevelser eller noget af det stil. Og så siger han, mineralier, planter, dyr og mennesker. Han har sådan en opremsning, så det er alt hvad vi har, det gennemgår de her oplevelser. Jeg vil gerne forklare, altså ja. Det. Han bruger begge to. Han bruger mineraler og mineralier. Hvorfor bruger han to ord, kun nogle sætninger efter hinanden? Altså han bruger ikke konsekvent mineraler. Han bruger mineraler og mineralier, og tæt efter hinanden. Så må jo det være noget mening, at han vil ha en nyansering mellem de to ord. Den opfattelse, jeg har af det, jeg får nemlig at vide, at Martinus, han, det er en meget bestemt drøm, jeg skriver ned. Jeg har haft cirka 10 drømme med ham, og han skriver jo ned. Jeg står med et gammelt hus ude på Brøvej, og jeg er vært, og jeg sveder, og jeg er simpelthen vært for alle de her åndsforskere. Og der, i den drøm, der kommer en masse kvinder fra Aalborg, og så skal blære sig med, hvor meget de ved. Og så Martinus, han bliver sådan, kommer i skammekrogen. Og så står han, inden han bliver puttet i skammekrogen, så står han og siger, til hele forsamlingen, denne bog er ikke i orden. Og så får jeg at vide, at alle det med mineralier, alle vi bliver igennem, alle bøgerne bliver igennem, selv 5 bøger er ændret. Og grunden til, at han gør det, at han spurgte det kort efter hinanden, det er selvfølgelig en vandmærker, han sætter vandmærker ind, jo. Det er måske ikke sikkert, det er, jeg har jo Kurt har kloget meget i, om det er noget bestemt betydning. Måske kan vi finde ud af det om 5, 6, 7, 8 liv, at der er et forskel på de ord. Jeg må bare sige, nå, men jeg tror, at det er vandmærker, han sætter ind. Vilje, og lige så, der står de der ord, så er det vandmærker, så kan du se, at han ikke selv været ind over. Jeg gider ikke læse en bog, hvis det står med jod. Det gider jeg ikke. Peter? Altså, jeg synes, jeg kan huske, jeg tror, det er rigtigt, at Kurt beskrev det som om, at man så tingene indefra, den indre del af det salgeskridt, eller har den ydre del. Ja. Altså, der er jo en indre og ydre del. Ja, præcis.
Og det er en god forklaring. Ja, ja, Kurt har forklaret på den måde. Og der må jeg bare sige, måske. Han har skrevet en artikel om det. Ja, der er stadig en stor artikel i den jeg tænker også, at hvis at, Martinus ikke selv udtrykket havde givet udtryk for, at tingene ikke måtte ændres, så synes jeg også, det ville være logisk, at det hen ad vejen blev ændret til nutidigt forståeligt sprog. Det synes jeg ville være naturligt. Men når han nu udtrykkeligt har sagt, at der ikke skal ændres noget, og ikke ændres et punktum, så skal der selvfølgelig ikke det. Ja. Men ellers ville det give mening. Og det er meget, jeg var inde på Kirkegårdinstituttet og talte med Kappeløren, som var øverste boss derinde. Ham har jeg på tanke med mange gange, og han siger, så viser jeg lovene til ham. Ja. Og han har jo også siddet og ændret på kirkegården, så kirkegården bliver desværre også ændret lidt på. Og jeg har min version, den er grønne, og så jeg tænker, hvor er det? Og så siger jeg, så viser jeg lovene til Martinus Instituttets lov til, til Kappeløren. Henning Kappeløren, tror jeg, han hedder. Og så siger han, sidder og kigger, og siger han, Martinus er jo fundamentalist. Han mener det jo helt bogstaveligt. Der må ikke ændres noget som helst. Og han brugte ordet fundamentalist. Hvad mener du med fundamentalist? Han er jo helt konsekvent. Der må intet ændres. Og hvorfor skulle jeg få en drøm med et eneste ord ud af millioner af ord, at det ord må ikke ændres, at det er forkert? Og den bog bliver kasseret på grund af et års ændring. Der må ingenting ændres. Det er det, den betyder. Ingemar? Altså, det allra vigtigste, det er jo, at vi kan få publiceret første udgivningen. Og det var jo det, som var årsagen til rättssägen, fordi att det institutet ville ikke publicera dem selv, och så var det fek, den så kallade feklöven som publicerade förskolgrävena, och så blev det sagsfullt. Men det är en ting, men man kan då teoretiskt sett modernisera om det samtidigt finns förskolgrävena. Men om man moderniserar så ska det göras videnskapligt. Och det har det slett inte gjort. Det ska vara fotnoder, det ska vara hänvisningar, det ska stå tydligt vem har gjort vad, på vilken måde har layouten ändrats, vilken betydning har det, och så vidare. Allt ska stå mycket tydligt på en videnskab i målet, og det har ikke forstået alt på videnskab. Og så vil jeg sige, det argument, hvis I kommer til at tale med nogen om det her, så vil I sige, at argumentet er, det forkerte modargument er, det usande modargument er, er, at der er lavet rettelseslister, så det sagde jeg også, det kom jeg også ind på i går. Jeg er ligeglad med rettelseslister. Når jeg ligger på stranden og læser i en livets bog, så vil jeg ikke have, rettelseslister med. Der fylder cirka sådan her, for det er rettelseslisterne, jeg skal tjekke, fordi at jeg skal være sikker på, at de ved, at jeg sidder. Det er jo ikke nogen almindelige mennesker, der lige har leder på rettelseslister. Og hvis man tænker på alle de penge, der er brugt i fire årtier på at rette Martinus Værk, de skulle have lov til at betale det hele tilbage. Det er de lønninger, der er betalt til det der livstidsstillinger. Prøv at sidde og ændre i noget, der ikke må ændres i. Det virker så om, når jeg har været derinde de der 4-5 gange, at det vælter rundt med folk derinde. Det vælter rundt med folk. Ja. Og det virker som om, alle dem, der kommer, de betalt for dem. Ja. De kommer lige om formiddagen, og er der ved 11-tiden. Ja. At det virker som om. Det virker så derinde. Ja. Og Martinus, jeg synes også, jeg læste et sted, at det ikke er, at jeg fortæller tingene så mange gange, at enhver vil kunne forstå det. Ja. Fortæller tingene på så mange forskellige måder, at enhver kan forstå, hvad det drejer sig om. Ja, Martinus gør, ikke? Ja, Martinus. Ja, han har Rolf skriver det i talen. Det er ligesom at bygge en kæmpe bro, og han har jo så mange tværstiver nede under sig, ikke broen styrer sammen. Ja. Det er jo det, hvor han fortæller fra højre vinter. Og det, der er sket med som Tage Buk fik videre af Ole Terkelsen, det er, alle kosmosartikler, han i 2-3 årtier, Ole Terkelsen lavede, er der har jeg fjernet 25-40% af, fordi Martinus gentager sig. Så alle kosmosbladene fra Martinus død til i dag, kan vi godt smide ud og tage det nye op. Ja. Og derfor har vi, gudskelov, de artikler bevaret af Kurt Christiansen. Jeg har lige fået dem i sidste uge. Så de er bevaret, de rigtige originalartikler, de uforkortede. Tænk, at man tager 40% af, det er ikke en rabatpris, som vi giver, det er en nedskrivning af Martinus tekst på 40%. Det er jo sindssygt, at det har kunnet lade sig gøre. Men man havde jo på det tidspunkt, som Voldby sagde, har folk der i instituttet
De levede jo dengang i 70'erne og 80'erne i den totalt antireligiøse periode. Og der sagde Voldby, det var helt forkert. Vi havde en dame derinde, der skulle lave kosmosartikler. Hun strøg alle ordene, der hed Gud og guddom. Hun kunne ikke lide det, for hun kom fra en indre missionsfamilie. Men man har haft de rene tosser til at sidde og lave det. Altså, der er fuldstændig inkompetente mennesker til at arbejde med de høje, høje hellige. Man har simpelthen lukket ganske almindelige jordmennesker ind i det allerhelligste. Inde bag forhængen. Det er helt galt, det der er sket. Det er jo chokerende. Men der må jo være en grund til det. Ja, der er en grund til det. Men grunden er, at vi skal køre så meget i grøften, så alle kan se, at vi har kørt i grøften. Og derfor kommer det her kompendium nu ud med Jes Abo og Jens Vesby. Det slukker nu. Det slukker skærmen, der slukker om 5 minutter. Ja, men vi er også... Vi er også ved at runde af. Det er forskelligt at sige, at vi skal lave... Hvad sagde du? Grunden var? Men grunden er, at det her, vi skal lave så mange fejl. Det er jo det med at lille spor om igen. En ekspert er en, der har begået alle tænkelige fejl, før man er ekspert. Så nu er sagen ekspert. Vi har begået alle fejl. Der er 6. En hvidbog kommer nu af Jens Lindsby og Jes Abo, og der kommer en film ud af Urologen, der beskriver alt, hvad der er foregået. Og plus alt det andet, der er skrevet i forvejen. Så der kommer en hvidbog om, ud om alle tænkelige fejl. Så nu ved vi, hvad vi skal gøre rigtigt. Nu ved vi efterhånden, hvad vi skal gøre rigtigt. Jeg tror, vi skal sige tak for i dag. Thank you.